Cykelryttere på mountainbike er blevet et almindeligt syn i skove og naturområder. Og nu kommer det første store løb for det brede felt af motionister. 27. april næste år køres Aalborg MTB Marathon for første gang. Det bliver Danmarks med tiden største og flotteste og mest spektakulære mountainbike-løb. Der er alt fra over Limfjordsbroen til små skrappe bakker inde i Hammer Bakker. Og det er ikke set andre steder, at der er så stor variation. Cycling Nord arrangerer løbet i samarbejde med Aalborg Kommune, og der er fokus på, at løbet er for alle typer af ryttere. Nogle vil som de her med lethed svæve op over bakkerne, mens andre måske skal af og trække. Jeg har haft mange med ud at køre på dele af ruten for at teste, og folk er betænkelige, som du siger, men når vi har kørt den, så har de alle sammen sagt, nå, det var en fin tur. Så det skal være længden, det skal være udholdenheden, der afgør, der skal være udfordringen, ikke sværhedsgraden. Tilmeldingen er netop gået i gang, og første år er der sat en øvre grænse på 1.500 deltagere. Ambitionen er dog på længere sigt at få skabt en årligt tilbagevendende begivenhed med endnu flere startende ryttere. Men volumen er ikke i sig selv målet for Erik Hostrup. Vi vil gerne have folk til at køre på nogle aftalte steder, i stedet for på kryds og tværs, hvor folk kommer med deres hunde og så videre. Derfor vil vi jo gerne sætte mountainbikesporten i system, og det er det jo blandt andet ved løb. Og vi har da også håb om, at mange af dem, der prøver sådan et løb, siger, jamen, vi vil noget mere, og så melder de sig i en klub. Det gør ikke noget. Sådan er mountainbike også.